og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave noget gymnastik for jer. Og vi begynder. Jeg ved godt, jeg ikke kan lande på benene, men jeg er heller ikke så god til det. Og det var alt, jeg havde for at sige i dag. Men tak fordi I så med. Hej!